Jeg vil vise, hvordan man kan bruge WordMat på en Mac til at løse opgaver om funktioner, både med og uden grafen. Her er mine opgaver. Jeg har installeret WordMat, og når jeg går over i indstillinger herover tandløbhjulene, og vælger den fane, der hedder graf, så har jeg krydset GNU-plot af. Okay. Første opgave er, at jeg bare skal plotte den her graf. Og det gør jeg ved at stille mig med musen et eller andet sted af i forskriften og trykke Alt P. Altså hold Alt knappen ned, og når jeg trykker på P, kommer den her frem. Måske kommer den her et vindue for sig selv, og den her vindue for sig selv, og måske skal jeg bruge tre fingre, som jeg kører frem på min museplade, for lige at finde den. Den her funktion har jeg har plottet nu herovre. Vi kan se skæring i aksen 1, det her. Og når jeg går 1 ud, så går jeg en halv op. Jeg kan næsten se, at det er en 1, så en halv, det må være sådan et stykke her. Så nu er grafen plottet. Det er nu plotter jeg ikke så godt til at zoome, men jeg kan godt trykke på de her zoom. Plus så zoome ind og ud her. Eller også skal jeg selv vælge, hvorfra jeg kan se min x går fra minus 3 til 3. Det står der. Jeg tror, jeg vil lave det op fra minus 1 til 8. Jeg kan lige opdatere herovre, så kan jeg se mine ændringer. Jeg må ikke trykke på krydset før til allersidst. Eller undskyld, jeg trykker ikke på krydset, jeg skal trykke på indsæt krav. Min y-værdi vil jeg have til at gå fra minus 1 til 7. Opdatere. Ja. Og så har jeg løst den første opgave. Så vil jeg WordMat til at udregne f af 6. Altså det betyder, når x er 6, så finde y-værdien. Hvis man skulle gøre det ved håndkraft, ville jeg sige f af 6. Så skulle der stå 6 herovre. Det halve 6, det giver 3 plus 1, det giver 4. Jeg simpelthen får WordMat til at regne ud. Kræver WordMat lige kender funktionen f, og det gør jeg ved, at jeg stiller mig lige en til venstre, den trykker pil til venstre her, så gør jeg alt d for at definere. Skriver WordMat til det her, nu kender den funktionen f, og så siger jeg bare, udregne f af 6 med alt b, b for beregn. Og det kan jeg lige tjekke på grafen, hvis jeg skal gøre det med graf i stedet for. Så gør jeg ud og tæller, når x er 6 her. Så svarer det til, at y er 4. Og det var også det, jeg fik. Jeg kan også løse den her opgave, hvis y-værdien er 5. Det vil sige, hvis der står 5 herovre, 5 er lige med en halv x plus 1, så er der en ligning, jeg skal løse. Jeg løser ligninger ved, at jeg står i stedet med musen herinde i. Jeg skal ikke markere noget. Hvis jeg markerer noget, skal jeg i hvert fald huske at markere det hele. Og så skal jeg bare trykke alt L, hold alt nede, men nogle gange hedder alt option på en Mac. Og så når jeg trykker L, ups, skal jeg lige have den her væk. Så skal jeg bare trykke OK eller Enter. Så har jeg fået løst ligningen. Og der står det giver 8. Og jeg kan lige tjekke på grafen, om det passer. Er det rigtigt, at når y-værdien er 5, så er x-værdien 8? Jeg går op til 5 her. 1, 2, 3, 4, 5. Og kigger ud på grafen. Og det er lige præcis, når vi er nede på 8 her. Det kunne vi ikke lige se. Er det rigtigt her, at når y er dine 5? Ups, jeg går til at pege her. Når y er dine 5, så er x ved dine 8. Det passer. Godt. Man kan også løse alle mulige andre ligninger med WordMat. Vi var ved at trykke alle her. Alt L. Nu har jeg løst ligningen. Men den her ligning kan jeg også tænke på som at løse grafisk ved at tænke på det som funktion og det som funktion. Den her funktion, det er højre siden af den vi havde før, der hedder f. Og så kan jeg bare lave en ny funktion, der hedder g, som ser sådan her ud. Og så skal jeg altså, står der egentlig, hvornår ligger y-værdien både på f og på g. Så skal jeg bare finde ud af, når man ligger på både f og g, så ligger man jo i skæringspunktet mellem f og g. Og ja, når jeg skal finde lys og ligning, så er jeg kun interesseret i at finde x og y. Så jeg kan lige prøve at tegne begge graferne. Nu har jeg jo den graf, jeg har tegnet herovre.
den er der. Og så skriver den anden graf her. Den hedder minus x plus 7. Og skal lige trykke på opdater. Det er så den grønne graf, jeg har her. Og jeg skal finde skæringspunkt mellem dem. Det er i 4,3, men jeg er kun interesseret i x-værdien. Så svaret er x lim 4. Og det var det samme, jeg fik før.